Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse er sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera. I 2011 der havde solvangen i Californien, de havde 100 års jubilæum. Og det blev ikke markeret særlig meget, fordi solvang opfatter man faktisk ikke som en destination, folk ved til. De rejsebyråer, der har turet til, de er der en halv dag, måske et par timer. Og så kan man lige gå ind til den danske bager og købe to spandere med cykletøj, og så ellers køre videre. Men det er faktisk et rigtig spændende land. Jesper, hvis jeg skal et eller andet sted hen og tjene rigtig, rigtig mange penge på rekordtid, hvor skal jeg så tage hen? Jeg ved godt, du tænker på Las Vegas, men du har lige så stor mulighed for at tabe store penge på rekordtid. Jeg bliver hjemme. Nej, jeg synes, du skal tage til Las Vegas, så skal du opleve Vegas, fordi Las Vegas er en oplevelse i sig selv. Jamen, altså, Las Vegas er jo sådan et amerikansk fænomen, bygget i en ørken, består af en hel stribe fantastiske hoteller, som hver har sit tema. Der er et tema Caesar's Palace, hvor man har lavet en romersk by. Der er Venetian, hvor man har lavet en kopi af Venedig med kanaler. Der er New York, hvor man har New York Skyline, hvor man så selvfølgelig i Las Vegas-stil har bygget en rutsjebane på ydersiden. Så det findes i utrolig mange afskygninger. Og så sidst, men ikke mindst, MGM, som jo selvfølgelig afspejler film, løver og hvad ved jeg, som hører til MGM. Når man ser produktionen, så starter den altid med en løve. Og det er klassisk Las Vegas. Det skal være ikke utreret, men det skal være specielt, og det skal være amerikansk. Og når man lander i lufthavnen, så drømmer man ikke, men man bliver meget overrasket. Der står en arm 20 knægt. Ja, det gør der faktisk, mens man står og venter på bagagen. Så lad være med at kigge på bagagebåndet, vend dig om og se, for der står faktisk der står gamblingmaskiner. Også tilsvarende, når man kommer kørende til Las Vegas på benzinstationerne, der vender op til, jamen der står også enarmede, ikke banditter, men enarmede maskiner, så man kan prøve lykken af og se, om man kan vinde allerede inden man er inde i byen. Og det er jo gambling, som byen er bygget op om. Og det er jo gambling, som er tilladt i Nevada. Og det er jo gambling, man kan se, når man kommer fra de andre stater. Det første hus, man ser, når man kommer fra Utah, jamen det er casino. Så gambling er Las Vegas. Der er mange mennesker, der lige skal putte en dollar i, og så lige trække i håndtaget. Og det gør de rigtig mange steder. Hvor mange gange har du prøvet at putte en dollar i en maskine og vundet en masse penge? Jeg har faktisk kun prøvet det 2 eller 3 gange. Og det var for ligesom at prøve, hvordan er det med de her maskiner. Fordi de er jo lidt anderledes end dem, vi ser i Europa. Der er blandt andet mulighed for at sætte sit kreditkort ind, hvilket jeg absolut ikke vil anbefale. Men det illustrerer lidt om, at det er altså en industri. Men det, der er det fascinerende ved Las Vegas, ud over de her forskellige tematiserede hoteller, det er alle de ting, der ligger rundt om gamblinghallerne. Fordi en ting er, at der er kortspil i alle afskygninger, og der er enarmede spillemaskiner. Men alle showene, som er rundt om, det er faktisk det, jeg synes, der er det spændende. Fordi der ser man jo altså alle de kendte spillere. Elton John har fast spillet i Caesar's Palace, og alle andre, der er navn i USA, ligger jo vejen forbi Las Vegas. Enten med bare en enkelt koncert, eller med en koncertrække. Og det er fascinerende at tjekke ind på et hotel og se, så spiller Prince om aftenen nede i den lokale koncerthal, som ligger i et hjørne af hotellet. Og når jeg siger et hjørne, så er det bevidst, fordi hotellerne er jo utrolig store. Det er jo byer i sig selv, tematiserede byer. Kommer man til Rio, jamen, så er der karneval stort set 24 timer i døgnet inde i selve Rio-hotellet. Kommer man til Caesar's Palace, jamen, så er det jo som at komme tilbage til det gamle Romerrige. Så det er en oplevelse, man ikke skal undvære, når man er derovre. Der findes et tårn, 102 meter højt, hvor det er der. For oven, der er der sådan nogle forskellige rutsjebaner, blandt andet en, der kører ud over med fuld fart på, og den er kun røget ud over og ned på jorden en gang. Den sidste vil jeg ikke helt bekræfte, men det er rigtigt, der ligger stratosfæren, som har nogle af de ekstreme rutsjebaner.
som kilder i fødderne, bare man står ned på jorden og kigger op. Og når man kigger op, jamen, så er det altså ikke rundetårnshøjde. Det er højhushøjde. Og jamen, altså, bare tanken om at køre rutsjebane uden for sådan et højhus, allerøverst oppe, jamen, jeg har nok af bare ved at kigge på det. Hvor kan man læse mere om Las Vegas? Ja, man kan læse mere om Las Vegas på vores hjemmeside på fdmtravel.dk eller på, i vores katalog, hvor vi har en par oplevelser, som man kan lave i Las Vegas. Og oplevelserne er jo meget andet end spil eller shows, fordi Las Vegas er jo også et godt udgangspunkt for Grand Canyon. Man kan tage en helikoptertur og opleve Grand Canyon på ganske få timer. Tage sin frokost nede ved floden. Det er ret spændende, for at sige det mildt. Man flyver ud over Hoover Dam, lander som sagt nede ved floden, får en kort frokost, og så ser man igen det hele oppefra. Eller shopping. Der ligger nogle outlets i Las Vegas, som siger bare to til, hvad man ser andre steder i USA. Og det, der er jo det gode med den danske krone, det er, at den danske krone er jo stadig stærk i forhold til dollaren. Så udover priserne er billige, så har vi også en forholdsvis stærk valuta. Det var sjovt, men det var også skræmmende. Det er faktisk noget af det værste, jeg har oplevet i mit liv. Hvordan fungerer den maskine, vi står ved nu? Det er den værste af dem alle sammen, fordi man sætter sig ind, og man skal, så hvis man er rigtig modig, tage den første vogn. Og så kører man faktisk ud over tårnet. Og så tror man, at man er på vej direkte ned, 300 meter ned i dybet. Og jeg kan godt fortælle, at det er en skræmmende oplevelse. Man har slet ikke kontrol over noget. Man føler fuldstændig, at man er i magt med de maskiner, der er der. Og hende, jeg sad ved siden af, hun skreg og råbte, så jeg ved ikke hvad. Jeg har prøvet mange forskellige ting i mit liv, men altså det her, det er det værste af det. Fordi man føler sig fuldstændig hjælpeløs. Og man føler, at hvis man skal gøre et eller andet, så skal man selvfølgelig gøre noget, der er sjovt. Men det her, det virker mere skræmmende, end det virker sjovt. Så er det den anden maskine, der drejer ud over. Ja, man kommer ind, og så sidder man der, og så tager de gelænderet ned, og så kommer man ud, og så sidder man der 300 meter over jorden og i frit fald. Og når man kigger ned der, så føler man sig meget, meget, meget lille. Og de har på forhånd sagt, at man skal tage alting væk. Man må ikke have noget kamera, man må heller ikke have nogle andre ting. Men min første tanke, jeg tænkte, da maven den krympede sig helt sammen, det var... Hvis man nu brækker sig i 300 meters højde, hvad sker der så egentlig? Hvordan er det så at være både ovenpå og nedenpå? Så er der den sidste, der går lynhurtigt op. Ja, den sidste, der går lynhurtigt op. Jeg har prøvet det en gang inde i Tivoli, hvor de har det gyldne tårn. Og i modsætning til derinde, hvor man tager stille og roligt op, så går det her både op og ned. Man kører op, og så vipper man op og ned nogle gange. Det er virkelig skræmmende, men hvis man skal lave ud af de tre rides herop, så vil jeg sige, så er det den der er mest behagelig. Carsten, du sagde, at for at skrive om det, så var du nødt til at prøve det. Ja, og jeg gør det aldrig, aldrig, aldrig mere. Her har vi så Stratosfære, hotellet og tårnet i Las Vegas, og det er næsten kun i Las Vegas, man kan finde på at gøre noget, der er så fjollet som det her. For på toppen af det her tårn i 300 meters højde, der har man først ligesom det gyldne tårn i Tivoli, hvor man kan køre op og ned. Her kører man op med raketfart og ned igen, og så vipper man op og ned i 300 meters højde. Den næste attraktion, man så kommer hen til, er denne her karusel, hvor man starter inde over tårnet, og så kommer man ud, og så hænger man her i fri luft i 300 meters højde direkte ned. Og jeg kan godt fortælle, at det er en skræmmende oplevelse, når man pludselig hænger der, og man... beder virkelig til, at det materiel, som er der, at det virker, og det skal være, som det skal være. Det her apparatur er selvfølgelig indrettet efter, hvor meget vind der er. Hvis der er for meget vind, så stopper man alle aktiviteter heroppe. Man har indtryk af, at sikkerheden er meget i højsæde. Der er nogle procedurer, der skal følges, og de bliver også fuldt. Og så når vinden er her, så stopper man bare.
Den sidste ting, og som er den værste ting, og nok det værste, jeg nogensinde har oplevet, er denne her sag herovre, hvor man starter denne her, starter herop, og så kommer man til at sidde, og man skal, hvis man er en rigtig, rigtig helt, så skal man sidde foran, hvis man er en kylling, så skal man sidde bagved. Så kører man her ud over tårnets kant, og så kører man med fuld drøn, og det føles altså, som om man kører 100 km i timen, på vej direkte ud over tårnet, og så ned 300 meter. Så kommer man op, og så tænker man, om det her, det går jo meget godt. Og så kommer der pludselig et drop igen. Og så er man sådan rigtig, rigtig. Hende, jeg sad ved siden af, hun sagde, oh my god, fra vi startede til vi sluttede, og jeg holdt op med at tælle, det var 25 gange. Så det er virkelig skræmmende. En gang havde man en idé med den her tårn om, at man ville lave, fra tårnet, ville man lave en rutsjebane hele vejen ned, til en parkeringsplads ved siden af. Men jeg tror ikke, man fik lov til det, for jeg har aldrig hørt det siden. Men det her, det er Las Vegas, og jeg tror ikke, det findes andre steder i verden. Og man kan måske sige heldigvis. Kelly Schulz, you are Vice President of Communications and PR for the New Orleans CVB, Visitors Bureau. How are you doing after the terrible hurricane Katrina hit you in 2005? Well, New Orleans for visitors has really never been a better place to be. It's been almost 3 years since Katrina, and there are some parts of the city that are very much rebuilding. It's mostly those outlying suburban neighborhoods that everyone remembers seeing on television, and those areas are coming back. But what most people don't realize is that the historic parts of New Orleans, the French Quarter, the riverfront, all of the things that our visitors experience, is alive and well. It was never damaged. So those parts of the city are just fine. And if you came to New Orleans as a visitor today, you really wouldn't know that some of those terrible things happened. But I could imagine that a lot of visitors who are coming in are saying, could this happen again? Why are we in town? Well, you know, tourism is New Orleans' most important industry. It's our largest employer, and it generates billions of dollars for our city's economy. And New Orleans is one of those special places around the world that people really love, and people have an emotional connection to New Orleans. Anywhere around the world we travel, people say, oh, I love New Orleans, and I love the food and the culture and the music, and it's truly a different American city. It's not like anywhere else. It's a very European city, actually. So we tell people, come back, enjoy the city. All the things that you love about it are there, and it's okay to come back because you're actually helping us by helping our number one industry. But is it safe to come back to New Orleans? That's what a lot of people will be thinking about before they decide to go. Well, you know, it is safe to come back. A lot of our levees have been rebuilt stronger than before. We're more prepared for hurricanes than ever before. We have a very sophisticated evacuation plan if there was another hurricane to come our way. So from a visitor standpoint, there's really, you know, no reason not to visit New Orleans. The food is still there, the music, the culture, and you're going to have a very safe, enjoyable experience. And once you get there to New Orleans, what are you going to do there? What are the attractions that the tourists should see? Well, most people enjoy the most the food. So you should definitely enjoy all of the wonderful New Orleans food. We actually have more restaurants open than ever before, which most people don't realize that. You can stroll through the French Quarter. You can listen to jazz music at one of our many jazz clubs. You can go on wonderful historic walking tours. There's so much history in New Orleans. You can learn about voodoo or about our swamp culture or you know, learn about the history of the French Quarter. There's really something for everyone. It's not just, you know, partying on Bourbon Street. There's something for families. There's something for all types of individuals, no matter what their interests are. And there's also a really wonderful cultural and museum scene in New Orleans. And I could imagine that New Orleans is often a part of a round trip when you drive around in the south of the USA. Yes, you know, most people come to New Orleans and then they stay in New Orleans for a few days and then they go explore other parts of Louisiana. They go to the Mississippi Gulf Coast, which is also a wonderful part of the country that's coming back and welcoming visitors once again, particularly with a lot of their gaming, which is also available in New Orleans. So it really is a good time to come back. If people haven't been back to New Orleans and Louisiana lately, it's a nice time to come back and experience it. Okay, thank you and good luck. Thank you. Anders, vi talte sammen på sidste års powwow, hvor du havde nogle problemer for at få godkendt dine busser. Er de blevet godkendt nu? De er blevet godkendt, ja. Det var hårdt arbejde. Det er ikke så meget problemer, det er mere hårdt arbejde.
og bureaukrati her i USA, men det er klaret nu, og vi har kørt siden april sidste år i D.C. Ja. Washington D.C., Washington, som vi står her. Hvad går det ud på? Det er simpelthen konceptet hop on, hop off, hvor vi kører med åbne dobbeltdækkerbusser. Det er så nye dobbeltdækkerbusser, hvor vi har den længste rute i DC, hvor en fast rute, hvor folk kan købe en billet, der gælder i 2 dage, hoppe af og på ved de 26 stop, vi har nu. Og så er der fortælling undervejs om, hvad vi passerer og ser. Og man kan sige, at når man kommer til en by første gang, så vil det være en meget god måde at orientere sig på ved at stå på en bus og så køre rundt og se, hvad der er at opleve. Det er simpelthen den bedste måde at se det på, fordi du får et overblik over byen, du får et overblik over de seværdigheder, der er at se, du får det bedste udsyn fra den, og du får samtidig information undervejs. Plus du har en transport til de forskellige seværdigheder, du vil se. Hvad koster sådan en 2-dages kort? I DC, Washington DC, vi har den for $32 for en 2-dages billet. Men jeg har andre steder, også andre byer, også I kører i? Ja, vi startede i San Francisco i december, og det er samme pris, $32 for en 2-dages billet. I DC det er 2 timers tur, og i San Francisco er 1,5 times rundtur, og billetten gælder i 2 dage. Så har du planer om at udvide her til Las Vegas? Vi arbejder på Las Vegas i øjeblikket, og vi forhandler med et firma om at købe de licenser, der skal til for at drive det herovre. Vi er ved at bygge busser i Spanien til at køre herovre. Hvorfor Spanien? Det er for at få større busser, for mere moderne busser. De andre, vi har fra sidste år, de er bygget i England, og det tager cirka 1,5 år at bygge en bus i England, og så skal den først fragtes herover. Og nu vil vi så prøve at få spansk bygget. Men selvfølgelig med amerikanske motorer og gearkasser og hvad der hører til der. Hvad med miljø? Fordi nu taler man jo meget om, at der skal være miljøfilter på lastbiler og sådan noget i Danmark. Hvordan er det med her i USA? Her der er Californien nok den værste stat, hvad det angår, og der opfylder vi de krav, de stiller. Vi har EPA 07 godkendelser på alle vores busser og har de filter, der skal til. Og kan du køre i Californien, så kan du køre alle steder. Anders, hvem ejer firmaet? Det er fransk ejer, det er Le Caron, som kører åben dobbeltlæggertur i Paris, som er ejer bag Open Top Sightseeing, som er den amerikanske. Og så har de ansat dig, fordi du har erfaring fra Autopåske? Ikke fra Autopåske, men jeg har erfaring fra København i bus. Ja, og det var mig og min partner Henrik Bendix, der udviklede USA gennem 4-5 år her, og så er vi gået sammen med franskmændene om at drive det her. Når nu er I færdige med at udvikle Las Vegas, hvad er næste by så? Ja, det kunne være Boston, det kunne være New York. Store byer med mange kunder, hvor vi kan køre hele året rundt, ja. Hvor mange mennesker står på og af bussen i løbet af et år? Det er slet ingen tal på, men det er rigtig mange. Det er rigtig mange. Det er det. Det er en god forretning. Her, så er du endnu en gang på verdens største rejsemesse. Ja, så er vi igen på Pow-Wow, og denne gang i Las Vegas. Verdens største spilleby og hotelby, som er unik. Og det er rigtig spændende at være her. Hvor dyrt er det at være her, hvis man ikke kan gå forbi de der enarmede tyveknægte? Jamen, det er faktisk hotellet er billigere nogen steder i verden, fordi de har billige priser på hotellerne for at trække folk til for at spille. Så, og der er et sted her, hvor hver hotel har en meget stor kendt kunstner, som optræder hver aften, og der er masser af steder at spise og masser af ting at opleve. Hvor dyrt er det at komme hertil for danskere? Jamen, jeg tror, det er lidt efter sæsonen selvfølgelig, men et sted mellem 5.000 og 8.000, vil jeg tro, en billet koster inklusive skatter og takster. Altså, der tænker du på flybilletter, og så kommer hotellerne ordentligt? Så tænker jeg på flybilletter. Hotellerne er selvfølgelig efter hver hotel, om du skal have suite eller mini hotelværelse, om du spiller, og hvor du kommer, og hvor længe du skal være her. Hvad laver I herovre? Du er kendt fra Skandinavien Krydscenter i København med det største udvalg af krydstogsskibe overhovedet. Ja, det er jo helt rigtigt, men nu herovre, der er jo, vi har et lille firma herovre, som hedder Skandinavien Service Center, som er det der missing link for kunderne, som kommer herovre, og så står i lufthavnen, og hvad skal de så gøre? Så kommer vi og sørger for dem og henter dem i vores lille limousine,
Og så sørger vi for, at de kan få en god ferie, om de skal på krydstogt eller de skal ud og spille golf. Så sørger vi for, at arrangementet er der, så de bare kan nyde ferien. Og det er faktisk alle rejsebyråer i Danmark, charterbyråer, almindelige små rejsebyråer, enkeltmandsrejsebyråer, der kan lave aftaler med jer, og så booke jer til at hente folk i lufthavnen. Ja, altså vi arbejder sammen med alle rejsebyråer, som sender folk til Florida, og vi spørger selvfølgelig, hvad de tænker sig, hvad slags kunder de har, og så laver vi et program til dem, og så sørger vi for deres kunder, når de kommer herover. Så har I nogle specielle tilbud til jeres kunder, som er rejsebyråerne. Ja. Og blandt andet så er der en kendt svensk golfspiller. Ja, vi har jo et helt nyt golfresort, der ligger oppe ved Orlando. Det er kæmpestort og meget luksuøs. Og der er en træner, en golfsko selvfølgelig, med Annika Söderström, som er svensker jo og lige holdt op med at spille golf, men har været en af verdens bedste kvindelige golfspillere. Og alle, der spiller golf, ved lige præcis, hvem hun er? Det er jeg ret sikker på, de gør. Og så har vi jo, så det er sådan en rigtig høj klasse og fantastisk sted at være, men stadigvæk meget rimelige priser i forhold til kvaliteten. Og vi har også andre steder, hvor vi simpel bor i en villa med, og der kan være 4, 6 eller 8 personer, altså 3 eller 4 soveværelser, dagligstue, eget swimmingpool og stor køkken. Og så lige uden for døren, der er golfbanen, og der er greenfield med i prisen. På 3 og 4 baner kan man spille gratis, lige så meget man vil i den uge, man bor der. Per, de tilbud, I går ud med nu, som man kan købe gennem rejsebyråer i Danmark, der har I billeje, og I har en hel masse andre hoteller og overnatninger. Alt er i pakken. Ja, altså, folk skal jo have en bil, for de skal jo have deres golfudstyr med, og de er jo så rigtig 4-6 stykker, så vi sørger for, at det er sådan en, som vi kalder en SUV, sådan en rigtig stor 8-10 personers bil, så de kan have det hele i. Og de skal jo også ud og handle lidt, og nogen skal til Disneyland, så der skal være mulighed for at komme rundt for familien. Og vi sørger for det hele, og vi kan også lave pakker, hvor man simpelthen er 3 dage det ene sted, og 3 dage på den anden golfbane. Og det taler jo kunderne så med rejsebyråerne om, og så arrangerer vi det for deres kunder. Hvordan er reglerne, når man afleverer en bil tilbage? Der er nogen, der behøver man ikke fylde benzin på, og andre, der skal man gøre det, og det kan ikke betale sig ikke at gøre det. Nej, altså hvis nogen af der er tanken med, man har i, så kan man bare aflevere den tom, og andre skal man aflevere med det samme, som man får i, ellers skal man betale for det, der mangler. Det er lidt forskelligt, om det er Avis, eller det er Rent-A-Car, eller det er Budget, Alamo, ja. Men I har aftalt kontrakt med Dollars, ikke? Vi har med Dollar Rent-A-Car, og der skal man komme med en fyldt tank eller betale for den benzin, man har brugt. Til gengæld er så prisen reduceret med det, en tank koster, og nu er det ved at blive lidt halvdyrt jo. Selv i Florida er vi over $4 for en helt gallon, som er cirka 4,5 liter. Hvordan er det med forsikring, bilforsikring? Det er med i prisen. Alle forsikringer er med i den pris, vi giver. Vil det sige, at det er... Man kan ikke få leje en bil uden forsikring? Nej, det kan vi ikke. Det vil vi ikke risikere. Det er meget klogt, fordi hvis man sparer det... skyld eller noget andet, det gør vi ikke, nej. Hvis man sparer det, så kan man blive ruineret. Ja, jeg synes, det er for stor risiko at tage. Den køber vi ikke, nej. Hvad kan I ellers arrangere, hvis der er nogle grupper, som siger, at vi har samlet penge sammen her hele vinteren, vi har en kaffekasse. Hvad kan I arrangere for... Ja, der er næsten ikke grænse for, at vi kan arrangere. Vi kan tage alle mulige udflugter. Og vi kan arrangere, you name it, I do it, har jeg sagt. Men de store charterbyråer, de bruger jeg også, når de bruger også når de har nogle gæster, der skal til USA. Ja, altså charterbyråerne bruger os mest, når de har solgt krydstogter, hvor så folk kommer 3-4 dage før og gerne vil bo på et dejligt hotel, eller vil hentes i lufthavnen i limousine og sige welcome to Miami, fru Jensen, eller herr Jensen, og så måske en udflugt eller to, så man ligesom oplever noget af Miami og Florida, mens man er her. Når nu man alligevel har betalt for flybilletten, så er det jo dejligt at holde en ferie herovre i vores stat, hvor vi har mere end 300 solskinsdage om året. Per, nu taler vi meget om Florida og Miami og
så videre. Hvad hvis der er nogen, der vil giftes i Las Vegas? Kan I så arrangere det også? Det gør vi ikke, nej. Altså, vi laver kun i vores eget stat for individuelle. Det eneste, vi laver ud over Florida, det er grupper. Hvordan har du nogen fornemmelse af, hvordan det går med New Orleans? Fordi de var jo ude for noget forfærdeligt noget for nogle år tilbage. Det går meget, meget bedre ved New Orleans, men det er altså meget svært at ombygge igen, for det folk venter lige, når er det nu i orden igen og sådan noget. Men det ændrer New Orleans, og det kalder det gamle New Orleans og havnen, det er okay nu, men ude omkring er der desværre stadigvæk mange huse, som ikke er bygget op. Selv omegnen af Louisiana, der er stadigvæk frygtelige ting at se, men for turister, som bare kommer ind i New Orleans, de oplever det ikke, nej. Per, der er mange mennesker, de vil hellere være i Danmark, i stedet for at tage til et rigtig, rigtig varmt land som USA i juli måned. Ja, det, nu kan det jo være varmt i dag, men det kan også være koldt. Men herover der er det jo dejligt varmt om sommeren, og hotelpriserne er meget billige, fordi folk kommer jo ikke ned nordfra, fordi det er varmt deroppe også. Så vi kan præsentere rigtig gode priser til folk, og vi kan levere huse til dem, de kan bo ud med deres eget bil en hel måned, lige ud til vandet til nogle virkelig rimelige priser. Så faktisk kan betale sig at tage til USA i juli måned, hvor det alt er billigt? Og næsten ikke råd til at levere, vil jeg sige. Hvad indflydelse har de på USA og på jeres firma, at dollaren er så lav i øjeblikket? Det kan vi jo kunne mærke. Vi har vores besøgstal er vokset 18-20% sidste år, og det er stadigvæk stigende. Så længe dollaren er nede i den pris, hvor både folk kan købe en masse ting med hjem og bo billigt og spise billigt, så kommer der rigtig mange mennesker herover. Så har I en speciel service på jeres kontor. Det er en finsk talende medarbejder. Ja, det er jo ikke så meget for danskerne, men finnerne er rigtig glade for det. Og her på Pauwau, der kommer alle nationaliteter og besøger jer for at få dem til at, for at få jer til at være turoperatør for dem, ikke? Jo, vi har fra mange lande rejsebyråer og turoperatører, som kommer og beder os hjælpe med deres grupper og deres gæster. Og det gør vi selvfølgelig gerne. Hvor mange medarbejdere har I på kontoret? I øjeblikket har vi 6, men vi er ved at udvide. Vi bliver 1 eller 2 til meget hurtigt. Skal det være amerikanere eller danskere? Det må lige i øjeblikket skal det helt være svensker, vi mangler. Men det kunne også være en amerikaner. Og det er spørgsmål om, hvem der er ledet på markedet og finde den rigtige person. Denne udsendelse blev sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra La Vera.